Her er så vores soveværelse. Vi sover i cockpittet. Og her kan man se det gamle cockpit. Og med senge, opredning. Og herude bagved der er vores badeværelse. Med toilet og bruser. Og her om bag, der har vi vores tilhørende konferencelokale med 8 gange flystole, skærm, bord og intet mindre end en minibar på hjul. Og hvis vi keder os med det, så kan vi jo bare sætte os ud på vores egen personlige terrasse med udsigt til vores soveværelse og direkte udsigt til Victor og hans iPad og deres wing restaurant, som man kalder det. Der kan vi sidde på vingen. De vil indrette værelser nede i flymotorerne for øjeblikket. Og lige bagved, der ligger Arlanda Lufthavn simpelthen. Så vi har lufthavnen lænde her hele aftenen regner med. Så jeg er spændt på at se, hvor meget larm der er.